Extract 7 er en ekstremt hurtig og miljøvenlig konstruktionslim, der erstatter bolte, søm og skruer. Extract 7 indeholder ingen skadelige opløsningsmidler og tåler frost. Extract 7 har en speciel V-form på fugespidsen. Når man påfører Extract 7, skal patronen holdes i en 90 graders vinkel mod underlaget, og V-formen på fugespidsen skal vende bagud. Så får man en perfekt limfuge. Vi påførte Extract 7 og sammenlimede nogle belægningssten. Disse vejer ca. 20 kg. Nu vil vi lime disse sten fast til loftet. Som du ser, hæfter stenene med det samme, og man behøver ikke understøtning. Vær sikker på, at underlaget er grundigt rengjort, før du limer. Extract 7 limer med 23 kg per kvadratcentimeter og tåler vibrationer og bevægelser. Og som et tillæg er den UV-bestandig. Vi påfører Extract 7 på de samme sten. Læg mærke til, hvordan patronen holdes mod underlaget. Så tager vi et lille pudsebræt og trykker ned i fugemassen og løfter nu stenene op. Extract 7 hæfter umiddelbart. Vi vil nu vise, hvordan man meget enkelt kan lime en sten fast på en væg. Vi påfører Extract 7 på siden af stenen og sætter den fast på væggen, uden vi behøver at understøtte den. Extract 7 er en ideel oplimning af sten, fliser og kunstfiberprodukter. Extract 7 kan også bruges til at lime bjælker, lister og metalplader til de fleste typer underlag. Extract 7 kan overmales. Extract 7 kan også bruges på fugtige overflader, ja endda under vand. Her ser du, hvordan vi påfører Extract 7 på en sten, der ligger i en balje med vand. Vi trykker derefter pladen med et fastmonteret håndtag fast i limen og løfter stenen op af vandet. Et lille tip. Når du er færdig med at anvende Extract 7, trykkes en lille mængde ud af spidsen og lad den hærde. Næste gang du skal bruge Extract 7, napper du bare den hærdede del af, og patronen er igen klar til brug.